Radio 100 FM. Det her er Morgenhyrderne. Lasse rammer andenpladsen. 20% Lasse mener, at det er dig. Nej, ikke mig. Det er ikke mig. Så det er meget fint, det er en anden plads, for det er ikke mig. Jeg indtager derimod med hele 41% førsteplads. Så må det jo være dig. Nej. Er det heller ikke dig? Nej, præcis. Så det er ikke mig. Altså, hvem er så nummer 3? Det er med 15% af stemmerne, er det Dolf. Det nazistiske, højtråbende flodhestemonster. Ja. Jamen, så er det Dolf. Jamen, det er der ikke nogen tvivl om. Så er det jo afgjort. Ja, da. Men lidt øjeblik, jeg tror faktisk, der er nogen med på telefonen her. Må du se, hallo? Hallo? Hvem er det? Det er Dolf. Ja, nu har jeg lige ringet til jer, fordi det vil jeg godt modbevise, det der. Jeg har aldrig nogensinde rørt ved sådan noget. Sådan er det bare. Sådan noget, det gør jeg ikke. Er det så forstået? Hold, Dolf, ja. Så du hævder, det er heller ikke dig. Men ved du hvad, jeg synes, hænderne ligner dine. Jeg har nærstuderet billedet, og jeg tror, det er i sort-hvid for at skjule den kendsgerning, at hænderne er blå. Ævl og bævl. Dolf har aldrig rørt ved et kvindemenneske. Sådan noget pjank af en jægersoldat er ikke tid til. B.S. Christiansen, Steven Seagal og Helmut Lotti har aldrig rørt ved nogen kvindes yder, fordi det er helt unødvendigt for at være en effektiv dræbermaskine. Yes, sir. Ja, men... Er det så forstået? I er syge! Syge! Dolf har aldrig rørt ved en kvindelig filet. Jeg spiser kun tysk vinersnitzel. Sådan er det bare. Forstår det nu? Og du er sikker på, hvad mener du så, det er Lasse Remmer, eller hvad? Jeg mener, at det er en af jer to syge røvhuller i en flok militærnægter. Dolf ville bare aldrig gøre det. Sådan er det bare. Jeg kunne ikke finde på det. Men Dolf ved én ting. Andrea er relativt vaks og kredsen. Aldrig. De to wannabe Finn Nørby-gård-typer er for svage og uintelligente og ekstremt vandskabte. Og I plaprer for meget. Hov. Plaprer for meget? Yes, sir. Plaprer og ævler og bævler hele tiden. Ævle, bævle. Men det vil altså sige, at du ved, at det heller ikke er mig eller Lars. Det er jeg egentlig meget godt tilfreds med. Jeg ved ikke, hvem det er, men det er ikke Dolf. Gentager, det er ikke Dolf. Okay. Jamen, ved du hvad, vi er da utrolig glade for, at du kunne finde telefonen og ringe til Radio 100 FM. Det er og en sidste ting. Radio 100 FM er tåbeligt. Jeres slogan burde lyde 100% afskyelig musik, 100% helt overflødig, ikke eksisterende humor og 100% pure assholes. Faktum. Yes, sir. Og det er indiskutabelt. Stolpeskred. Farvel, assholes. Døde kølle. Lars Hjortshøj, Lasse Remmer og Andrea Elisabeth Rudolph. Hver dag efter 6. 100% god musik, 100% sjov. Radio 100 FM.